Velkommen til dag 4. Hvad skal vi i dag? Vi skal ud og cykle sådan 12 km, så gå 15. Jeg sagde 8-9 km, vi skal gå. Nej, han sagde 15 km. Jamen, han siger så meget. Vi ved det ikke. Nej, vi finder ud af det. Ja. Så, altså, jeg kommer ikke til at filme så meget, når vi cykler, fordi ja, vi cykler. Jamen. Men når vi går, så kan det godt være, at vi filmer noget mere. Hej. Var det en god cykeltur? Jeg cyklede ikke. Nå, okay. Hvorfor? Jeg cyklede bare. Men det var sjovt at køre ned ad bakke. Var det det? Ja, der var bare... Jeg ved, du ikke bruger energi. Nej, der var bare nogle... Når det går ned ad bakke, så går det også op ad bakke. Det er bare træls. Ja. Er du klar til at gå mange kilometer? Vi kan kun gå sådan 8-9 kilometer. Det er stadig mange. Nej, det er ikke. Ja, det er. Jeg er spejder. Det er ikke langt. Og hvad så? Min mikrofon, den er bare helt tydelig. Ja. 20%. Ja. Det er nu. Men altså, der var sådan en bakke, hvor der bare var rigtig mange, der væltede. Ja, der var for eksempel... Var det ikke sådan 6-7, der væltede? Hvor skulle jeg vide det fra? Nej, du er jo ikke med. Du snød bare 2 bussen. Ja. Det ved jeg ikke, men jeg synes, det er helt i orden. Mine hænder, de er is nu. Alles hænder er is. Hvad så, Robin? Var det en god tur? Det var lidt kedeligt over. Damecykler. Var det nogle gode damecykler? I er faktisk... Nej, det prøvede at cykle med damecykler før også. Har du ikke? Nej. Hvad er det, de cykler, der står derovre? Nå, vi går... Jeg tror, vi går videre lige om lidt. Så jeg filmer jeg bare videre der. Ja. Hej. Hej, hvad laver vi nu? Vi går til et vandfald. Går vi til et vandfald? Ja. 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 Vi håber, at den er ikke udtaget. Ja. Det var den Det sidste, er- der var her. Har du været før? Ja. Jeg har aldrig været. Jeg har været til alle vandfaldene på Bornholm. Hej, Robin. Hej. Vi er bare... Ja, okay. Så, ja. Og du siger, at du også har en YouTube-kanal? Ja. Ja. Kan du huske noget om, hvad det er, du har lagt op? Nej, det er så lang tid siden, jeg har sidst lavet en video. Ja, okay. Så du har en YouTube-kanal, men altså... Det er så lang tid siden, du sidst har lagt noget op, at du ikke kan huske, hvad det hedder. Eller handler om. Ja. Det kan være, det er det, vi skal lave, når jeg kommer hjem. Finde ud af, hvad din kanal er. Ja, måske skal jeg faktisk lave nogle flere videoer. Jeg tror, jeg har lavet en. Har du lavet en video? Tror jeg. Okay. Hold op, det er et højt træ. Hold op. Altså, der er grøntræ. Hold op. Det er ikke engang en græntræ. Jo, det er. Det er i grøntræ. Var du god? Holy moly, det er høje. Hej. Holy moly, den er lang. Hey, jo. Ja. Jeg er i næsten hver eneste af dem. Ja. Og du filmer altid mine sko. Ja, vi ser altid de sko med. Det er det faktisk. Overhovedet ikke. Jeg kan overhovedet ikke mærke dem. Jeg begynder at få det sidestik nu. Allerede? Ja. Der er stadig 8-9 kilometer tilbage. Det er Gud hjem, altså. Vi har nok ikke engang gået en. Nej, jeg tror, vi går sådan 500 meter. Altså, det er det maksimum. Men altså, cykelturen, vi skulle cykle hvad? 10 kilometer. Det gik så hurtigt. Det er 12 kilometer. Og så er der vand dernede. Den er lige derovre. Og flere trapper. Kan I huske det andet? Kan I huske det andet afsnit der? Kan I huske? Drenge, kan I huske det andet afsnit, jeg lavede der, hvor vi skulle gå på, hvad var det? 126 trapper op og ned. I går gik vi Op og ned. I går gik vi også til trapper. Det var endnu flere trapper. Det var det faktisk. 226 Det var næsten 300 trapper. Nej, det var 284 trapper eller sådan noget. 200. Ja, det er næsten også 285. Det mangler bare lige sådan noget 10, nej 20.
trapper. Ja. 285 og så 226. Hvad er de der planter, der lugter af løg? Er det ramsløg, eller hvad er det? Der er helt vildt mange af dem. Alt det, I kan se her, det er bare ramsløg. Oh shit, jeg var lige ved at vælte. I den skov, jeg kender, man kan ikke gå uden at træde på ramsløg. Kan man nærmest sidde her, altså. Så er vandfældet her. Er det ikke her? Jo, den er nok her. Nej, det er fint. Når vi kommer derop, så kan vi lige filme det. Nu skal vi klatre med én hånd. Jeg har kun én hånd at klatre med. Ja, det er som her. Okay. Jeg kan til at stå og pakke den sammen. Nej, jeg pakker ikke den kamera sammen med. Jeg sidder fast så. Robin, kan du komme op? Hvad? Kan du komme op, Robin? Og man kan selv komme oven på vandfaldet. Kom så, Gabriel. Der er meget. Hvad? Skal du op til vandfaldet? Ja, man kan. Jeg går bare den sikre vej. Ja, et vandfald. Vejen den fortsætter bare op her. Jeg tror, at vi kan mødes deroppe. Jeg prøver at gå op og kigge. Hvor fører den her vej hen? Jeg tror, vi kan komme den rigtige vej. Hvor kommer vi hen? Hey Joshua! Joshua herovre! Hej Josh. Vi kan godt komme op her. Robin, hvad laver du dernede? Hvad laver du dernede? Kom, vi går op. Vi går. Det var meget nemmere, hurtigere vej. Robin! Robin, herovre! Shit. Nej, vi har en af Danmarks eneste vandfald her. Hvad så, Robin? Jeg kan lige komme over her. Jeg kom bare op den her vej. Det var bare hurtigere. Det er meget nemmere. Det var meget nemmere. Det er bare sjovt vej. Den her vej, den var også okay. Skal vi længere op? Skal vi gå op til Joshua? Joshua, vi kommer op til dig. Vi kommer op. Hvordan gør man det her? Hej Gabriel. Nå, jeg havde ikke regnet med, at vi ville komme tilbage til der, hvor vi startede. Det. Nej. Den lige på YouTube. Ja. På YouTube. Det er jo Hvad så? Hej derude. I går der spillede jeg lidt for meget volleyball. Min finger gik i led. Jeg har heldigvis fået en skinne, som jeg skal på i 3 uger. Ja, det er også nice. Nu har du ordet. Det var ikke godt, David. Det er virkelig slemt. Ja. Det var ikke så godt, at hans finger gik i led. Men jeg synes også, Oscar og Svend, de kunne ikke sove. Kunne de ikke det? Nej, de var alt for bekymrede. Der var ingen, der kunne sove. Nej, alle var bare bekymrede for dig. Kom Sindre ikke med i går? Nej. Jeg tror. Nå, okay. Det er sådan.
Øj, det blæser. Ah. Det er også et tegn, der står, at der er faktisk det der tegn. Der er faktisk tegn, der viser, at det blæser i kameraet. Ja. Eller ja. Ej, det blæser meget. Der er virkelig mørkt derinde. Jeg har en lommelygte her. Det er Robins, men jeg er ved at spille allerede igen. Så jeg kan blive ved den. Det er det faktisk. Det er anden gang i dag, jeg går herinde. Nu har jeg lys på mig, det havde jeg ikke. Ja. Godt. Det er sindssygt flot alligevel. Det er det. Jeg tog også video før, men der havde jeg ikke. Der er godt. Der er godt herinde. Pas på her, der er langt ned her. Sådan brug væggen til at støtte dig op ad. Ja, det er mega flot inde i midten, eller inde i enden. Hvordan var du det? Jeg har været derinde. Ja, jeg var derinde lige før. Der er mange, der har været herinde. Der er faktisk allerede noget her, hvis du kigger op. Der er sådan noget glimmer. Det er edderkopper. Hvor? Det er en kæmpe edderkop der. Ikke sindssygt. Shit. Nej, der er en kæmpe edderkop. Seriøst, synes du det? Men prøv at se, der er sådan noget guldagtigt noget her. Det er sådan noget glimmer her. Men det er meget lavt her. Og vi nærmer os. Og vi er tæt på den. Ja, jeg har været helt herinde. Men jeg kan se ikke noget, at vi er gået. Det ligner, der har været et eller andet her. Men prøv at se. Prøv at kigge op. Det er guld. Ja. Det er bare Skal vi gå tilbage nu? Ja, vi går tilbage nu. Ja, fordi jeg synes, det begynder at være mere til det. Det er bare sådan noget. Ja. Jeg ved, at vi møder Rafael på vejen. Ja. Shit. Det hovedet. Okay. Ja, jeg skulle bare lige ud af det loftet. Der er meget snævert. Ja. Jeg er glad for det. Okay, hi guys. Hej guys. Hvad skal man huske? Jeg hedder Saga, og jeg er Samuels klasseven. Ja. Hvad er det, man skal huske at gøre? Man skal altid huske at like og subscribe, jo. Okay, vi er næsten ude, shit. Jeg skal bare lige vide. Sofie er derude. Det er super mange. Der er mega meget guld derinde. Og vi står en edderkop. Ja. Det er et uhyggeligt edderkop. Og et spænd med edderkoppeunger i. Så jeg faktisk. Så skal vi bare finde ud af at komme op heroppe. Og jeg vil gerne vise mine forældre det her. Ja, skal jeg så filme, mens du går op ad trappen? Ja. Okay, så kan I se, hvor voldsomt det er. Ja. Okay, her så rundt. Jeg har din lommelygte. Jeg er bange for det. Lad os på vandet. Oh shit. Der var lige vand der. Nå. Nu har jeg lige købt en is
Og Sindri, hvad har du købt, Sindri? Silbolcher. Silbolcher. En mega fed bukken. Ligger de her. Jeg har valgt en is med... Kommer de altså? Jeg har valgt en is med vanilje, jordbær og rabarber. Så bliver vi færdige i den her by. Ja, for i dag. Jeg har købt noget forskelligt. Noget chips, noget is. Og nogle solbriller faktisk. Lige se dem her. Nogle har jeg købt. Jeg ved ikke, om jeg gør det med dem. Egentlig ikke. Er det læreren?